du ham mål? Altså, det lykkes en gang ud af tre. Okay, kan du så gøre det nu? Så hvis jeg går ud og filmer, så kan du ramme. Skal Rockson se, om man kan ramme det lille mål her? Er det muligt at ramme det lille mål? Det er altså meget, meget lille. Det er meget lille. Der har vi den. Der har vi den! Ja! Stærk, Rockson! Så, den gør man altså det. Her på MCH Arena.